Det er svært at svare tydeligt på, hvad forskellen er på en psykolog og en psykoterapeut. Man kan have to psykologer, som arbejder helt forskelligt, to psykoterapeuter, som arbejder helt forskelligt, og man kan have en psykolog og en psykoterapeut, som arbejder helt forskelligt. Hvis jeg alligevel skal komme med et bud på, hvad kunne være nogle af forskellene, så vil psykoterapeuten igennem deres uddannelse have haft fuld fokus på, hvordan laver man terapi med folk, og fået supervision og egen terapi for at træne deres samtalefærdigheder og deres blik på terapien. Hvor psykologen igennem deres kandidatuddannelse ikke har haft så meget fokus på selv det terapeutiske rum. Det er noget, de først går i gang med at træne efter endt uddannelse, hvor de så får supervision og igennem deres autorisation og senere specialistuddannelse udvikler deres samtalefærdighed. Så forskellen på at komme som psykolog eller som psykoterapeut til DISPU kunne være, at den metodiske referenceramme er sådan set den samme. Men psykologerne får et særligt tilrettelagt specialistuddannelsesforløb for psykologer. Dem, som vælger at gøre det som en del af deres specialisering. Hvor psykoterapeuterne har en tilrettelagt uddannelse for folk, som typisk har andre uddannelser end psykologien bag sig, og som starter på at tage en terapeutisk uddannelse. Så når du skal beslutte dig for, om du skal vælge en psykolog eller en psykoterapeut, så er det måske værd at skele lidt til Scott Miller. Scott Miller er en amerikansk forsker og har forsket i, hvad virker i terapi. Og noget af det, han peger på, det er, at det er ikke bare din metode, det er også måden, du bruger din metode, som har stor betydning for udbyttet af din terapi. Så når du skal vælge, om du skal opsøge en psykolog eller en psykoterapeut, så er det måske en god idé at interessere sig for, hvad for en metode bruger det her menneske, men også hvordan praktiserer lige præcis det menneske, som du måske har lyst til at henvende dig til, deres metoder. For det kan se meget forskelligt ud. På samme måde som to psykologer arbejder forskelligt, kan en psykolog og en psykoterapeut også arbejde meget forskelligt. Hvis du vælger en psykolog eller en psykoterapeut, der er uddannet fra DISPU, så kan du have en forventning om, at de begge to står på et narrativt fundament. Men det kan måske være interessant at spørge den, du henvender dig til, hvad er noget af det, du særligt bestræber dig på i dine samtaler? Så du kan få øje for, er der også forskel på det menneske eller de mennesker, som du henvender dig til?